Hej alle sammen, og velkommen til min allerførste video, sådan en video, ikke en shorts. I dag tænker mig lige, at vi vil lave blindsmagning, og I skal ikke lige tage af det, vi har på. Det er fordi, vi kan låne det mig. Det er fordi, mig selv. Det er fordi, vi har lånt det Leva, og fordi at vi gerne gad se sig ud. Så let's go. Hun skal først i ordne hendes hår, så hun ikke får det i hendes hår. Og vi sidder udenfor og gør det. Har sådan noget til vores øjne. Ej. Okay, vi så sten, papir om, hvem der skal starte med at blindsmage. Den, der taber, skal starte. Den, der vinder, skal ikke starte. Sten, saks, papir. Ej, jeg kan til at rykke min bror. Ej, hallo. Jeg skal starte. Okay, lige hvad lige gået ind så, og her for at finde. Hun står ind på mit værelse. Nå, men hvad hedder den? Ja, jeg glæder mig ikke. Men jeg skal lige have den her på, så. Der gør bare sådan her, fordi ellers kan jeg ikke binde den rundt om. Så ja. Ikke glad jeg. Vi har rigtig meget ulækre ting. Vi har, ja. Kan du hurtigt sige noget til mig? Ja, vi har den. Okay, jeg skal lige fortælle jer, hvad det er. Skynder mig lige indenfor. Det er smør. Rent smør. Hun gider altid af snu. Hun kiggede igen. Du kigger! Okay, vi starter med sådan 3 runder hver. Det starter vi med. Det er være tændt. Er det smør? Ja! Alle smør tager det sammen. Ja. Okay, så nu skal vi lige tage det her af, og så finder jeg noget til livet. Det må heller ikke være sjovt. Jeg ved jo overhovedet, hvordan vi tager sådan her på. Du skal bare holde for dine øje med den. Nå, okay. Smart nok. Kan vide, hvad Alma tager. Ej, det er mærkeligt. Ej, freak. Ej, jeg kan ikke. Det bliver helt klart en dårlig minde. Alma, du bliver lige nødt til at sige til mig, da jeg kommer. By the way, husk lige at like og subscribe. Og så også husk at like og subscribe til ens anden kanal. Jeg ved ikke, hvor det her bliver lægget ud. Men altså, hvis det er en dansekanal, det her den bliver lægget ud på, så er det Alma 2014. Og hvis det er den her, så ved jeg ikke. Alma Pil. Ja. Godt. Okay, det er så Lige hvad? Det må Se. ikke. Se. Det var din egen skyld. Jo, altså, så hvad var det? Det siger jeg. Sig det. Jeg siger det ikke. Kan din mor gøre det? Tror du ikke godt, din mor hun kan gøre det? Jo. Tak, det er også den grimmeste, det her. Ah. Lalalala. Jeg finder lige noget andet. Lige hvad? Bare øj. Kom. Jeg får snart. Det er spændende, det her. Lige før gad synes jeg skal gerne stå og se på, og hendes ven med det så. Nej, aldrig. Okay. I kommer lige med mig. Indenfor. Okay, jeg tænker, jeg vil være rigtig sød ved og så give hende Nutella. Her er det. Ja, det kan godt være, der kommer en 2, fordi der er nok gået 4 minutter. Men jeg lige være min kusine, og jeg ved faktisk ikke helt rigtigt, om hun kan lide Nutella, men det tror jeg godt, hun kan. Ej, det ligner poop. Okay. Nu går vi. Er du klar, Liva? Er du klar? Lort. Nej. Nutella. Ja, jeg var sød ved dig. Prøv at sige kvæl. Okay, vi ses lige hurtigt i part 2.